Mit foredrag i går aftes var naturligvis af en sådan karakter, at det for den interesserede tilhører må afføde en masse spørgsmål. Spørgsmål, som trænger sig på, som kræver uddybning, og det er det, jeg gerne vil bruge denne uge til. Fordi det forekommer mig uhyre væsentligt, at mennesket, sådan som jeg opfatter det, er i virkeligheden meget ensomt væsen. For mig er der kun to virkelige væsener til, og det er guddommen og Gudesøn. Alle forsøg på at erstatte Gud med et andet menneske vil altid mislykkes. Det er kun den dybt forelskede, de ikke vil kunne overbevise om denne sandhed. Men da vedkommende midlertidig er hjernelammet, er han undskyldt. Så derfor skal man ikke i almindelighed diskutere Gud med forelskede, for i almindelighed har de slet ikke brug for det i den tilstand. Det kommer senere, og der kommer det ofte meget stærkt. Nej, mennesket, det åndeligt modne menneske, og det værer sig, om det er inkarneret i en ung krop, eller om det er blevet ældre i livet, for begge tilfælde kan finde sted. Gamle sjæle skal jo have nye kroppe. Og disse gamle sjæle, de manifesterer allerede deres åndelige alder meget tidligt. Jeg sagde til dem i går kendetegnene på det. Et meget åndeligt udviklet menneske, som inkarnerer, er altid en ener. Er altid et menneske, der ligesom lever for sig selv. Uden for flokken. Og i almindelighed upåvirkelig af flokken. Fordi vedkommende intuitivt gennemskuer flokinstinktet og kender angsten for det, fordi en flok jo altid udgør en magtfaktor over for den enkelte. Men efterhånden som mennesket vokser frem i verden, og når skelsår alder, og når videre frem, når de sidste livsstadier, der træffer man kun to typer. Den type, som i kraft af sin åndelige udvikling, har formået at gøre ensomheden til en lykkelig, positiv ensomhed. En frugtbar ensomhed på den måde, at vedkommende, som jo i sin natur er en åndelig søger, hele sit liv har fyldt sin krukke med åndelig honning. Derved sker der uundgåeligt det, at denne sjælens fine duft, som denne honning udsender, den visdom, der bor i dette menneske, kalder bierne, kalder ulykkelige sjæle til. Og et sådan menneske bliver uundgåeligt en hjælper, for andre bliver en lærer. I Østen vil de, hvis de taler stille og savte med munkene, for at høre, at honningen aldrig kommer løbende til bien. Bien må altid gå til honningen. Og i mere end nogen anden sag, vil jeg have lov til at sige, at det gælder de kosmiske analyser. Jeg sagde til dem, og jeg har sagt det mange gange, og jeg vil gentage det til den sidste, at skal man hjælpe andre mennesker, må man først og fremmest have klarhed inde i sig selv. Det er forudsætning. Man kan hjælpe med et hjertevarmt smil og et varmt håndtryk. Det er sandt. Men når et andet menneskes ånd lukker sig op for en og begynder at stille spørgsmål, så træder der en proces i funktion, som Nazareeren har forklaret bedre
end nogen anden. I det han har sagt, I skal ikke tænke på, altså en sådan situation, hvad I skal sige. Ordene vil blive lagt på jeres læber. Det har uvidende mennesker tolket på den måde, at en kraft udenfra, så at sige, besatte et sådan menneske, og talte igennem det. Det er slet ikke sådan. Vi har livets hverdage til at søge. Livets søndage er de dage, hvor mennesker har brug for os. Der kan der ske det forunderlige, at et menneskes åndelige hunger, ofte udsprunget af en midlertidig nød, lidelsen, smerte, det gennemlever, skaber en kontakt imellem dette menneskes sind og det dybeste, det helligste, det rene i os. Og vi kan da opleve, at både 2 og 3 timer kan smelte sammen til et øjeblik. Vi taler, vi forklarer, og bagefter kan vi end ikke engang gøre os selv rede for, hvor ordene kom fra. Men de kom, og de kom i den ganske specielle form, som dette menneske skulle have det i. Derfor kommer de nogensinde i en sådan situation, at et menneske henvender sig til dem. Det er den største kompliment, de kan opleve. De får ikke af livet en større kompliment, end at et menneske i nød har så stor tillid til dem, at det kommer og betror sig til dem. Og de skal altid huske, at åndelig adel forpligter, om et menneske i nød betror sig til dem, skal det være lige så skjult, som om det talte til solen. Men sker det, så skal de i dybet af deres bevidsthed rette al deres koncentration mod Gud med en ordløs bøn om at få lejlighed til at hjælpe dette menneske. Så ved jeg, at så vil de få netop alt det, der skal til for at hjælpe. Når spørgsmålet falder på tro kontra viden, så falder langt de fleste i en frygtelig faldgruppe. Tro forstår disse mennesker som noget, der hører kirken, sekterne, altså den stadfæstede religion til. De forstår ved kristendommen en tro udformet i et system, som man enten kan tro på eller ikke tro på. Og så er der altså en gruppe mennesker, som erstatter dette ord med ordet viden, eller med ordet åndsvidenskab, eller kosmologi. Og disse mennesker tror, de ved. Læg mærke til sammenstillingen. For ser de, i vor verden er vi åndelige halvvæsener, som vi er, simpelthen dømte til at tro. Der sker bare den forskydning, som jeg ønskede at påpege i går aftes, og som jeg her vil fordybe mig i. Der sker kun den forskydning, at fra vor tro var rent følelsesbegrundet, altså begrundet i følelsestænkning, så bliver vor tro nu intellektuelt betonet. Men det er stadig en tro. For denne trostilstand kan nemlig kun afløses af en eneste ting. Selvoplevelsen af Gud. Mødet med Gud igennem kosmisk vision. Den værer sig lille, den værer sig stor. Den har altid samme virkning, at fra det øjeblik, et menneske har haft en sådan åbenbaring, en sådan vision, der er det flyttet fra et trosfelt til et vidensfelt, selvom dette vidensfelt kun er lille. Derfor er det så uhyre vigtigt, at man kommer bort fra at ignorere begrebet tro. Det står altid for mig som meget, meget pinligt, når mennesker inden for et område, som det vi her beskæftiger sig med, ligesom ser med lidt foragt på kirken, dens mænd, og de mennesker, som knytter sig til dem. Jeg sagde til dem i går, at området er åndelig konvojtjeneste.
Men det er det område, vi har her jo også. Indtil at mennesket, og det var det, jeg sagde til dem i går, i 7 år må man undervises. Men i vort arbejde kan undervisningen ske på 2 helt forskellige måder. Den kan ske ved, at man bliver inspireret igennem foredrag. Men den kan også ske, og vil formentlig ske, i højere og højere grad ved selvstudium. Vi nærmer os en tid, hvor den tekniske undervisning kommer op på så højt et plan, hvor virkelig fremragende lærere inden for et område som dette kan indtale bånd, billedbånd, som enhver kan købe, og derigennem uddanne sig, derigennem komme i en levende, åndelig vækst. Jeg underkender ikke betydningen af møde med andre mennesker. Tværtimod, ordet, det levende ord, vil altid have en dragende magt. Men de må blot prøve at forstå, at den kosmologi, som vi beskæftiger os med, er meget omfattende, og at den altså af udviklede modne sjæle udmærket kan tilegnes igennem selvstudium. Udmærket. Nu vil jeg i aften vise dem nogle få symboler, der illustrerer de 2 metoder, ved hjælp af hvilken Martinus har udformet sit verdensbillede. Og der er en ting, som jeg meget, meget gerne vil sige til dem. Og det er, at i enhver forsamling som denne, er der mennesker, der kender disse ting. Desværre tror at kende dem så godt, at de er ophørte med at mærke ånden bag ordene. Kun høre ordene, det har han sagt så tit. Ja, Martinus verdensbillede er et verdensbillede, og vi som er lærere i det, kan ikke komme med nye versioner af det. Det lader sig ikke gøre. Det vi kan gøre, det er ærligt og hæderligt at undervise inden for de felter, hvor vi har fulgt Martinus egne ord om at tage det af hans verdensbillede, vi har forstået, som inspirerer os, på hvilket vi bygger vores eget liv, og give det videre, og lade uendelig meget af det ligge, fordi der er områder, hvor vi med grækeren må sige, det jeg forstår af denne mand, er en sådan karakter, at jeg nærer den dybeste beundring, for det er ham, jeg ikke forstår. Jeg har udformet det på den måde, at når man kan følge Martinus for eksempel, skal vi sige til 70% af de 100, kontrollere disse 70% og se, at de stemmer helt overens med vores egne selvoplevede erfaringer, så har vi ingen skellig grund til at tro, at han skulle lyve for os på de sidste 30%. Men over for de sidste 30% står man altså rent troende. Det skal de altid tænke på. Fordi gør de det, vil de aldrig være at finde blandt dem, som håner troende. Jeg har lovet at dæmpe ned til det halve, hvis nogen vil skrive eller notere. Kan de se ved dette lys? En ung mand var engang i dette arbejde. En levende sjæl. Så levende, at han kunne holde hele denne ferieby i ånde og få den til at juble af latter. Vi har aldrig haft en magen til siden. Han hed Vitus. Han oplevede, eller vi oplevede ham, som et tegnet geni. Han døde meget ung. Han nåede ikke engang at blive voksen. Men i min egen tilværelse var han fantastisk. En dag, han havde en lille stue ved siden af mit kontor, og en dag sagde jeg til ham, Vitus, jeg mangler altid et billede, der illustrerer mennesket af i dag, dets indre struktur.
disse to sind, som mennesket uafbrudt kæmper med i sig selv. Kan du ikke lave mig de to sind, det ene i relation til magtmoralen, og det andet i relation til rets- eller menneskemoralen, altså dyr kontra menneske. Han kiggede lidt på mig, og det tog ham ikke en halv time, så kom han med dette symbol, om hvilket Nero sagde, det kunne jeg ønske, hang på væggen i alle indiske skoler. Jeg kunne også ønske, det hang i de danske. For det lige var i nødskal, netop det, jeg talte til dem om i går. Når vi ser os selv i et spejl, her citerer jeg Poul Reumert, fordi han sagde, hvis man går hen for at se sig selv i et spejl, så har man undervejs mobiliseret så meget sympati for sig selv, at når man ser sig, så synes man, man ser ganske godt ud. Men kommer man med en fejltagelse uforvarende, altså uforberedt til at se sig selv, så siger man, hvem er dog den reelle person? Jeg tror, vi alle sammen har oplevet netop det. Denne reelle person. Det er ham, som er fremme, når alt det i vores sind, som er skrevet her, er fremme. Det er det drømme med. Det er sådan, som vi ser ud, når vi har fået en chance for at forberede os. I kan selv læse dem. Jeg ser ingen grund til at gentage dem for dem. Men jeg ser grund til at understrege en eneste sang, som jeg sætter højere end nogen anden. Den humoristiske sans. For ser vi, dyret kan vise tænder, men dyret kan ikke smile. Mennesket har det, at det både i det ydre, og det er vel det almindelige, kan le. Men det kan også, og det er meget, meget vigtigere, juble på indersiden og se grav alvorligt ud på ydersiden. Det er livets virkelige triumf, at mennesket kan opleve det latterligste latterlige, acceptere det, fordi det udtrykker et bestemt udviklingstrin, og stå og se grav alvorligt ud, mens det indvendige er bristefærdigt. Jeg tror, de har alle oplevet det, og jeg ønsker alle en udpræget humoristisk sans. Og vil de finde den et sted, så kan de finde den i det nye testamente. Kan de finde den i den situation, hvor de ville stene kvinden, der var grebet i hår. Der stod en skikkelse over for dem. Og grav alvorligt, sagde han, i det ydre. Den, som er ren, kan jo kaste den første sten. Det er i mine øjne den dybeste humor, som noget menneske nogensinde har givet udtryk for. Det fortæller, at han vidste, hvem han stod overfor. Hvad sagde han? Han sagde, hvis en af jer, skjult af natten og skjult for alle, kunne være kommet i seng med denne kvinde, ville I jo også have gjort det. Og det kan man ikke sige straffri på anden måde, end den måde, han sagde det på. Og derfor vil de altid se, at humor, den skjuler sig altid bag ord, som beskytter individet. Jeg nævnte på dem, at det jordiske menneske var et produkt af to kosmiske impulser. Det er på sæt og vis et produkt af tre kosmiske impulser, men denne tredje har kun efterladt sig en fornemmelsesevne, som vi ikke længere er i særlig berøring med. Her har vi jordkloden denne sammenhæng. Og de ser her en hus, der dækker den helt. Altså et åndeligt idémateriale, som har inspireret hele kloden. Den impuls skabte buddhismen, den skabte kristendommen, og den skabte muhammedanismen. Men den skabte også andre bevægelser, Japan og Kina. Men det er altså den bevægelse, som først
rettede våbnene imod denne impuls resultat, nemlig det dræbende princip. Øje for øje og tand for tand har hjemme her. Men under den ser de en anden. Og så er den i al enighed. For det levende væsen er konstant konstant stillet over for impulser fra guddommens bevidsthed. På samme måde som deres børn, deres venner, er stillet over for impulser fra dem. Vi påvirker alle hinanden gennem vores skjulte indre verden. Vi sender konstant impulser ud, og er vi modtagelige, bliver vi inspireret af disse impulser. Sådan fungerer livet. Vi vekselvirker, og i det store vekselvirker vi altid med Gud, og da Gud meddeler sig til os igennem vores omgivelser, vores medvæsener, gennem alt hvad vi er i berøring med, så kan vi der udlede disse impulsers eksistens og deres indflydelse. Når jeg nævner denne, så vil vi få det at se senere i det. Den ligger til grund for den religiøsitet, vi har i det egentlige dyrerige, nemlig dødsangstskriget. Intet dyr dør før uden at udstøde dette skrig, når det bliver overfaldet, altså når det bliver udslettet. Så længe det har den mindste chance for flugt, kommer der ikke en lyd fra det. Denne impuls er brugt til skridt. Men det er jo med alt, hvad der er blevet mange livsvane i et menneske set således, at det har aflejret sig. Og denne impuls i det materiale er i mængder af daglige situationer langt mere i kontakt med os, end kristendommen er. Kristendommen er os ofte væsens fremmed, er ikke i samklang på alle områder med det dybeste i os, og det vil de se eller forstå, når jeg bare citerer nogle enkelte sætninger. I skal elske jeres fjender. I skal elske dem, der hader, forfølger og bagtaler jer. Det kan vi ikke. Det er ikke vores natur. Vi kan øve os på det, men det er ikke natur. Det er ingen selvfølgelighed for os. Og dog er det således, at hvis vores fjender, hvis dem, der ikke kan lide os, virkelig kan triumfere over os ved at sætte os i dårlig humør, så giver vi dem en kompliment og røber, at vi alt lige ikke er anderledes end de er. Derfor vil de se, at den eneste kraft, der kan hjælpe dem der, og det er vel en hjælp, vi alle har brug for, det er den humoristiske sans. Kan de se det helt tåbelige i at spilde vores tid på disse latterligheder, som det er, hvad andre mener? Der menes jo alting, lige fra man er omtrent sindssyg, til man er et geni, fra man er moden til en galeanstalt, til man skulle være professor. Der er ikke alle stadier findes. Kan de lide mennesker, så udruster de dem med alle tænkbare egenskaber og bliver rasende på dem, når de opdager, at disse mennesker ikke har de egenskaber, de aldrig har haft. Hvem er skylden? Det er jo kun dem selv. De er jo digter. Alle er digter. Man kan jo ikke alene forelske sig i en ung mand eller en ung pige. Man kan jo også forelske sig i en bil. Har de nogensinde været sammen med en, der er blevet nyforlovet med en bil? Har de været sammen med en, der er blevet lige gift med en villa? Og hvad hører de? Bevar mig vel. Hække planer. Når de går hjem, så vakler de under trykket af prioriteter og planer og kælder og badeværelser. Det hele. Og en bil. Hvis de endelig vil vide noget om en bil, så vil der være sammen med en, der lige er blevet gift med en. De vil se, at mennesker, får de en vældig fin stereoanlæg, så får de alle musikarter inden for en time, for alt skal prøves. De vil se, sådan er mennesket. Det må man vide. Og når vi så vender vores bevidsthed imod det religiøse, så vil de altså se, at det store flertal af mennesker, de nu lever inden for buddhismen, muhammedanismen og kristendommen, og kun en lille del er modtagelig for idémateriale fra en ny impuls. Denne lille del af jordens tomme. En mennesker. I hvem der brænder en ild, der fra tidligere liv er blevet næret igennem lidelse på lidelse,
og som er begyndt at stille farlige spørgsmål. Spørgsmål, der i kraft, som jeg sagde til dem, at den fremvoksende intelligens evne tillader disse mennesker at gennemskue dogmer og gøre det klart for sig selv, at enten er alt det, der er sagt, noget vås, noget, der er skabt for at få magt over menneskesind, eller også skjuler der sig bag de sandheder, som er iklædt former, man ikke længere kan acceptere. Og her står vi over for det i kristendommen, der siger, du kan ikke komme ny vin på gamle læderflasker. Den religiøse indstilling, der skal bære menneskene fremover, det er den, vi beskæftiger os med her. Det er den, der udelukker enhver form for forsoning på den måde, at den anden skulle bære skylden for ens handlinger. Det er mennesket, som rejser sig ud af dyreriet og siger, jeg gjorde dette, og jeg er villig til at tage mit ansvar, tage min straf, som ikke skyder sig ind under noget som helst, fordi det forstår, at det i sin evige tilværelse har udløst handlinger, på hvilken det må bøde i både anden, tredje og ind til fjerde liv. Dette menneske er altså ved at blive åndeligt modent, og dette menneske er også moden til nu at modtage en viden om, hvad der skjuler sig bag svingsen, hvad der skjuler sig bag alle østens religiøse symboler, kort sagt, hvad den religiøse symbolik har overleveret til mennesket af i dag. Og der er det jo vidunderligt at stå over for et menneske, der igennem en åndelig indvielse eller oplevelse er blevet skriftekspert, er blevet i stand til at tyde disse ting på en sådan måde, så det bliver solid, virkelig viden for os. For dette symbol har man i en nødskal simpelthen overblikket over Guds måde at påvirke det levende væsen. Alle disse knoder er levende væsener, bag hvilket der eksisterer jeg, som der eksisterer jeg af dem og mand. Disse væsener er under fremvind, vokser igennem impulserne, som vi vokser, som alt liv vokser. Og de er jeg, at vi nåede i grænsezonen her. Vi er samtidig med noget, der er bevidst, hvor bevidsthed her er arbejde, men ofte med vores handlemåde hernede, for de retfærdige havne og hellig vrede stadigvæk sidder rudimentært i vores sjældne liv, forklæder sig og kommer frem og ytrer sig ved den begrænsning, hadet altid vil være. Derfor skal vi se, hvordan Martinus her på en genial måde, en måde, som ingen anden jeg har mødt. Og her vil jeg sige dem netop noget, som jeg synes er så vigtigt. Noget, de altid bør tænke på. Jeg var kun 22, da jeg mødte Martinus, men jeg havde forud været meget syg og var af natur dybt religiøs. Og selvom jeg igennem ham, han var aldeles ukendt, så at sige, dengang, kom i berøring med en åndelig viden, som samtidig kunne få nætterne til at forsvinde, så sagde han lige fuldt til mig, du skal studere alle religioner. Du skal læse alt, hvad du kan overkomme. Dit sind er en sådan natur, at du må se sagen fra mange sider. Det ved jeg, og det ønsker jeg også, at du skal. Og det samme bud bringer jeg dem. Vær tvivler, men vær positiv tvivler, men vær tvivler. Accepter intet som helst, deres egen sjæl ikke kan godkende. Vend og drej det. Angrib det. Min far var rædselsslagen, da jeg mødte Martinus og forlod mit hjem. Men jeg havde en far, som jeg ønsker, at hvert barn kunne få. Han var fair. Uden at jeg vidste det, købte han livets bog for at angribe mig på min egen grund. Men det resultat, at der aldrig kom noget angreb. Men at han
uden at jeg anede det, havde en lille studiekreds nede i et af sine drivhuse. Jeg var den sidste. Jeg fik det ikke at vide, før han næsten skulle bort. Men der opstod imellem ham og mig et venskab, som jeg har forsøgt at føre videre til mine egne børn. Fordi han aldrig accepterede os som sine børn. Han gjorde noget, som jeg kunne ønske enhver far ville gøre. Når vi var blevet konfirmeret, inviterede han os ind på sit kontor. Og så sagde han: "Nu har jeg været din far længe nok. Det er ikke noget, jeg bryder mig meget om. Men ser du nu, du snart voksen. Og nu vil jeg ønske, når du begår en eller anden dumhed, at du så først kommer til mig. For jeg tror ikke, min dreng, du kan lave nogen, jeg ikke har lavet. Så jeg kender vejen ud af dem." Ser de, en sådan far er værd at have. Og det var helt i tråd med denne indstilling, at han købte sig livets bog, og han i øvrigt resten af sit liv studerede disse ting, for det var ting, der var i samklang med hans natur. Han var ikke præstehader, men han var heller ikke glad for dem. Lad mig sige det sådan. Men han havde den egenskab, at alle mennesker kom til ham og betroede sig til ham, og i stilhed hjalp han så langt, som midler og evner rakte for ham. Far, som man altid mindes med stolthed. Min mor var i øvrigt et menneske, så at sige mage til, var der en anden temperament. For dette symbol har Martinus nedfældet hele dette store problem, jeg berørte i hjertet. Og når de studerer det i livets bog, læser forklaringen på det, så vil de vide hele denne vandring fra dyr og frem til mennesker. For her har vi disse kosmiske kræfter, og her har vi den usynlige pakt, som vi hele tiden må operere med, nemlig vores jeg og vores skabeevne. Her har vi det skabte formernes verden, eller de energier, som vi hele tiden er i berøring med, og de riger, vi er i berøring med, mineralrige, planterige, dyrerige, og så herhen i jorden til menneske. Og så ser de her en linje, der skiller. De ser, at figuren fortsætter frem til det rigtige menneskerige, eller det rige, hvorom Jesus sagde, mit rige er ikke af denne verden. Det har man ville gøre til en luftig himmel og noget meget mærkeligt. Men det er lige så substantielt som vor verden. Og det, jeg ønskede at vise dem med disse impulser, var jo netop det, der finder sted inden for denne linje, herfra og hertil. For her ser de den religion dybt nede i handen. Altså en verden, som alle mennesker i almindelighed, eller de store flertal i hvert fald i almindelighed, anser på en måde for at være en død verden. Men planten er ingen død ting. Planten er yderst levende. Det kan de bare se ved en kartoffelspire i en mørk kælder, hvordan den drejer sig frem imod lyset. Over alt, hvor de ser planter leve, vil de se, og nu har vi jo de vidunderlige film, som er i stand til at vise os planternes bevægelser. Jeg havde i Indien den store oplevelse at besøge Boses laboratorium, hans videnskabelige institut i Calcutta, og en af videnskabsmændene der fik forvist den maskine, der gjorde ham til en af datidens berømteste videnskabsmænd, den maskine, der påviser, at en gulerod skriger, når man skærer i den. Han tog en plante, satte den ind i apparatet, og så lod han en meget fin kniv automatisk glide igennem plantens stængel, og apparatet gav i samme sekund et voldsomt udslag. Altså liv. For liv er bevægelse. Bevægelse er jo altid livets ytring. Men så vil de sige, kan en plante, der for eksempel bede? Ja, det ved enhver, som har en stueplante i sin vindueskarm. Plantens måde at bede på er ganske enkelt, at den hænger. Den står ikke frisk og grøn, når den tørrer ud. Den skriger efter vand. Og så for øvrigt er der den store forskel mellem mennesker, som har planter, at dem, som går og mumler over dem og snakker til dem og gør lidt ved dem, pusler dem, har dobbelt så skønne planter som dem, der bare tror, det er en ting, de har henne i vindueskarmen.
Det ligger uden for det almindelige menneskes interessesfære, men det gør dette ikke. Og her overskrider vi grænsen fra planteriget til dyreriget, og der har vi en klar og fast reaktion over for smerten. Dyret er et levende væsen. Dyret har hjerner, øjne, ører, har alle vores sanser organer. Og påstanden om, at de ikke kan tænke og ikke tale sammen, er så latterlig for et moderne menneske, at jeg ganske simpelt vil lade den ligge. Dyret er faktisk os selv på et yngre livs stadium, og mennesket har et yderst mærkværdigt forhold til dette dyr. Det hævdes, at det eneste, man i dag ikke kan bruge af en gris, det er skriget. Dødsangst skriget. Og derfor har man vedtaget en lov, der giver det narkose, før man dræber det. Man kan ikke udholde dette skrig. Og derfor så er man i humanitetens navn nu gået så langt, som prøver at gøre sig fri af det. Men efterhånden som menneskene vokser frem, så vil dyret som levende væsen, som et væsen med en sjæl, lige så udødelig som vor, blive en så åbenlys kendsgerning, at mennesker vil ophøre med at leve af at dræbe den. Men det vil jeg komme til i mit foredrag, hvor jeg berører de idealistiske bevægelser. Men de ved udmærket godt, at livets bog kan ikke læses, uden at mennesket selv bliver påvirket til langsomt, men sikkert, at ophøre med at dræbe dyr, spise deres kød. Dyreriget strækker sig fra denne stjerne og hertil. Vi har her en linje, og de ser her et nyt lys. Dette lys, det er religionen. Og vi møder altså her troen, følelsesevnen, forstærket igennem de navnløse lidelser, som livet i tyngde energien eller det dræbende principzone har afstedkommet. Al den smerte, vi oplevede gennem vores vandring herfra, den kødædende stande, dyret, frem til det højtstående tanddyr og endelig det jordiske menneske, neandertaleren, pilsammanden, alle disse fossile rester, som fortæller os, at der har levet mennesker, som var mere dyr end mennesker, men som kunne gøre den ene ting, der adskiller mennesket fra dyret, det kunne sige jeg og det. Det kunne give tingene navn. Det kan det almindelige dyr ikke endnu. Og i det øjeblik, det begyndte at give tingene navn, tonede billedet af Gud frem i tågernes verden. Og religionerne fødtes, fortættede sig, lidelsen blev så stærk, at skriget imod Gud hidkaldte væsener og højere tilstand, altså mere fremstridende væsener, de blev jordens lærere. Det var dem, der skabte de konvojer, der ledsagede os, eller der førte os helt frem til den verden, hvor vi lever nu. Den sidste zone, før vi går over i et nyt rige. Og det er der, jeg ønsker at understrege med alt, hvad der er i mig for dem, at når vi taler om åndsvidenskab, så taler vi kun om en livsytringsforskning, hvis resultater, hvis erfaringer sandsynliggør guddommens eksistens i en sådan grad, at vi under vores egen bevidste viljeskontrol, altså med fuldt vågen sind, begynder at ændre sig os på områder, hvor det slet ikke betaler sig. Når jeg siger, at det ikke betaler sig, så mener jeg dermed, at mennesket, som for alvor tager sin idealisme alvorligt, straks bygger sig et kors, hvorfra det ofte kommer til at opleve smerte. For familien reagerer voldsomt. Nu er kyllingen jo hugget i orden og stikter det hele. Den kan jo ikke mærke mere, så spis den dog nu. Grisen er jo slået ihjel. De kender alle disse ting. Tag dog en god cigar, det koster dig jo ingenting. Nej, i samme nu. Man møder disse ting, man begynder at afvige. Så hørte de i søndags om en meget stor digter, som har lært os én ting. Han er anderledes. Han skal kanøfles. Og der vil de se, at der kræver det stor kunst at leve. Og der vil de opdage, at de netop i Martinus' arbejde har en hjælp, som ingen anden giver den. Fordi han forbyder dem
igennem sine klare analyser og bruge den løftede pegefingers politik. Tak, jeg spiser ikke lige. Der bliver de ikke inviteret en gang til. De vil se alle disse reaktioner, hvor man ligesom vil polere sin egen glorie og fortælle de andre, man er bedre end dem. Alle disse reaktioner må man ophøre. Hvis man meget stilfærdigt siger, de må meget undskylde, men jeg spiser desværre ikke kød, men hvis jeg kan få et par kartofler og et spejlæg, vil jeg være lykkelig, vil de aldrig nogensinde høre andet end den berømte sætning, vi spiser skam heller ikke ret meget kød. Og hvis de siger, jeg ryger ikke, jeg er ikke så stærk, og jeg har aldrig prøvet det, og jeg har faktisk ingen lyst til, vil de, hvis det er en mand, meget ofte høre, det skulle bare være mig, sikkert en masse penge, jeg kunne spare. Nå, det sparer man nu ikke penge ved, det tror man, men det gør man nu ikke, man bruger dem på andre måder. Men de vil se, det er akkurat det samme med spiritus. Det er måden. Det er måden, man reagerer over for livet på, der bestemmer, om man bliver accepteret i de kredse, man helst skal accepteres i, hvis man skal hjælpe dem. For det er jo ingen kunst at komme sammen med sine egne, det er derfor de fleste idealistiske bevægelser går i stykker. De vil netop se, at utallige mennesker, som ryger, drikker og spiser kød osv., sjæleligt ofte er langt, langt bedre end os. De små rester, der er tilbage, det er måske et eller to liv, så det er faldet væk. Men det de har, det har de forud for os. Det beholder de. Elskelige, blide, runde, hjælpsomme. Jeg har truffet mange inden for det åndelige livs, det nyere åndelige livs områder, som til fulde opfylder Storm P's meget klare definition, hvor han siger, at der er mennesker, der i deres væsen er så spidse, at de, når de bliver gamle, kan hugge næsen fast i en telefonpæl og stå op og sove. Og ser de, det er denne spidshed i væsenet, det er denne pindsvinetilstand, hvor man ligesom stikker, det er den, der skaber fortræd. Den har jo intet med ydmyghed at gøre. Den er i virkeligheden et krav om en betaling for, at man har holdt op med at spise kød, ryge og drikke osv. Og derfor er det, at man hele tiden må sige, at når mennesket når her i denne stunde, kan det vide meget og være meget lidt. For det, vi sigter imod, er jo netop det, denne stjerne giver udtryk for. Og den oplevelse, mødet med Gud, ja, om den sagde Jesus ganske enkelt, salige er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Og ren af hjertet er kun det menneske i vend, dom, svig og alt andet mentalt uhumsk er borte. Dette menneske hører til de stille i landet. Det råber ikke op. Hvorfor gør det ikke det? Nej, fordi det ved, der er så meget ved dets egen væsen, det ønsker fjernet, og som det ved, at det må have evigheden til hjælp til, for at kunne få fjernet. Derfor vil de altså se, at når man stiller problemet Martinus verdensbillede og kristendommen op, så må man gøre sig ganske klart, at her står vi. Vi overtruer kun ekstremt eller formerne færdigt. Vi ved ikke, om vi er udødelige. Vi ved ikke, om vi overlever dødsprocessen og lever videre. For vi har ikke den kristne bevidsthed. Vi har ikke set Gud, vi har ikke mødt ham. Vi har kun mødt ham så langt, som vores lidelses erfaring har, altså vores selvopdeltes mærker. Rigtigt. Men vi er i dag nået så langt, at vi med vores forstand kan bygge en bro fra denne tilstand og til denne tilstand. Det er derfor, at denne skole her er skabt. Det er derfor, at denne plads er blevet til. Og derfor vil jeg gerne slutte med at bringe dem alle sammen en kærlig hilsen fra Martinus, som jeg havde en lang samtale med i morges, og som sagde en enkelt ting til mig, som jeg skulle viderebringe til dem. Han sagde, nu håber jeg, at alle de mennesker, der før har været i feriebyen, som der har været med til at skabe dem, at de virkelig tager sig kærligt af alle de nye, der kommer, således at ingen ny heroppe skal gå og føle sig ensom, overflødig og uden kontakt med andre.
Tak for i aften.